Op til omkring 1980 var erhvervsfiskeriet i Køge Bugt en rigtig god forretning. Der var mange bundgarnsfiskere, og der var mange fisk. De kunne gå på vandet, havde jeg sagt, hvor mange var der. De der bundgarnsfisk, de gamle bundgarnsfiskere, vi havde herovre, de skibere, der var der, de var millionærer. Så meget, meget fisk fangede. Det var sjovt. Der var fisk, alt for mulige forskellige fisk. Og der var vi mange mand her. Jeg tror, da vi var allermesterne, der har vi nok været 25-30 mand her. Selvom byerne på Vestegnen ligger lige ned til Køge Bugt, så var der ikke mange, der nedsatte sig som erhvervsfiskere. Ved folketællingen i 1880 optræder erhvervsbetegnelsen fisker for første gang. 6 husstande i Køge Bugt oplyste, at de levede af fiskeri. 10 år senere i 1890 har 9 husstande fiskeri som hovednæringsvej, og i 1901 er tallet steget til 12 husstande. Køge Bugts samlede areal udgør 458 kvadratkilometer, og den har en middeldybde på omkring 10 meter. Den største dybde er ca. 16 meter. Årsagen til, at så få nedsatte sig som erhvervsfiskere, skyldtes, at der i byerne Hvidovre, Brøndby, Vallensbæk og Ishøj ikke fandtes havne, og da der var meget lavvande inde ved kysten, måtte fiskerne fortøje bådene længere ud i bugten, og i dårligt vejr var bådene derfor særligt udsatte. Hovedparten af disse fiskere havde dog jordbrug som hovederhverv, da fiskeriet, der var sæsonbestemt, ikke kunne bidrage nok økonomisk til, at husstanden kunne leve af det. Hvidovre havde dog lidt fiskeri fra Frømingshavn, der var beliggende et par hundrede meter nord for nuværende Hvidovre Havn. Når fiskeriet tidligere ikke spillede nogen større rolle i Hvidovre, skyldtes det måske, at rettighederne til ålefiskeriet af kongen var blevet givet til befolkningen på Amager-siden af Køge Bugt. Tidligere var Amager og Frederiksberg hovedleverandør af fødevarer til hovedstaden, men efterhånden som København voksede, voksede også behovet for flere leverancer af fødevarer. Bønderne på Vestegnen kunne levere til København, både fra markerne og fra de utallige drivhuse, der med tiden blev opført, og det blev en god forretning. Erhvervsfiskeriet derimod havde ikke den samme vækst i Hvidovre, Brøndby, Vallensbæk og Ishøj, så derfor blev det landbruget, der blev satset på. Omkring år 1900 holdt fiskerne i Sydhavn til på Djævløen. Djævløen havde fået sit navn, fordi den lå langt ud for lov og retsgrænse. I starten af 40'erne opførtes den nuværende fiskerihavn i Sydhavnen. Fiskerihavnen blev anlagt af havnevæsenet i 1943 som en kombineret fiskeri- og lystbådhavn. Projektet blev sat i gang for at undgå tysk deportation af arbejdsløse danskere. Lystsejlerne tog den nye havn i brug i 1943, og i 1948 flyttede fiskerne fra Djævløen også ud til deres nye havneområde, og fiskeriet fra havnen voksede støt. Ved opførelsen af Sjællandsbroen i 1959 ændrede området karakter. I dag er der 3 erhvervsfiskere tilbage i fiskerihavnen, så der landes stadig fisk i havnen fra bundgarnene i Køge Bugt, men flåden er skrumpet gevaldigt ind. En af dem, der stadig fisker fra Sydhavnens fiskerihavn, og har gjort det i mange år, er Ivan Kyd på 74 år. Jeg er født i 42 og kom herfra. Var fast herude, fra, da jeg blev 23, ikke? Det er 55. Mellem Sydhavnen i nord og til Køge i syd lå byerne Hvidovre, Brøndby, Vallensbæk, Ishøj og Hundige. Men ingen af disse byer drev dengang noget større erhvervsfiskeri i Køge Bugt. Den ene sted, der var en havn, når man kommer derfra, herfra så til Mose, det var altså inde i Hvidovre. Det er den ene havn, der var dengang før. Ikke? Alt det der, der er lavet nede i Strandparken med Ishøj og Hundige og Brøndby, altså, det er noget, det er jo ikke. Det er jo ikke 25 år gammel noget af det. Men inden da, der havde man heller ikke noget fisk? Der var bare stranden dernede. Så det var kun sådan lidt kystfiskeri, der gik der? Der var lidt kystfiskeri. Vi havde i hvert fald medlem i vores forening, København Omegns Fiskerforening, og han var nede fra Hundige og lå og fiskede dernede fra kysten af. Ligeså vel, det gør de også, når du kommer syd for Køge, der ligger der noget, der hedder Strøbehede. Der er lavet sådan en lille læmule ude foran, og der er der en bundgarnsfisker, der fisker dernede fra. Så anker han båden op ud på det dybe vand til den, og så ror de ud til den. Og når de skal have garnen hjem derfra, så har de det i nogle flade pramme, som de kan køre helt op på stranden. Og så traktoren, den kører de dernede på siden af, helt nede ved vandkanten.
og så ruller frem og tilbage på garnen. Alt erhvervsfiskeri i Køge Bugt er bundgarnsfiskeri. Ja, vi fisker med bundgarn. Det vil sige, at vi rammer pælen ned i havbunden i en rundkreds, og så sætter vi garnet op, spænder vi garnet op derinde i, ligesom det, jeg har her. Og det går helt ned til bunden, og der er bund i, så er der et hovedgarn foruden. Og der er der så sat et par ruser på, så ålen lige kan løbe derind i. Og så for at følge ligesom et menneskes skelet, så har vi to arme på, og foran hovedgarnet, og så har vi den lange lede, det lange ledegarn, som vi kalder raden, hvor de fisken møder garnet, og så svømmer de fortrinsvis ud af, og det vil sige, at så kommer de ind i armen og kører lidt rundt, og så svømmer de ind i hovedgarnet. Årsagen til, at det blev bundgarnsfiskeri, der blev benyttet i Køge Bugt, skyldtes, at der siden 1933 har været forbud mod trawlfiskeri, altså at trække fiskenettene efter kutteren. Der er derfor ikke nogen trawlere hjemmehørende i Køge Bugt. Der blev dog drevet erhvervsfiskeri i Køge Bugt for havnene Sydhavnen, Mosedhavn og Køgehavn. I dag har Ivan Kyd blot tre fiskekuttere tilbage, men engang var det anderledes. Vi havde, da vi var far han levede, da vi var størst her og havde det flest, der havde vi syv både. Det var mange. Ja, det var. Og så havde vi 35 bundgarn ude. Og det kunne virkelig godt, det kunne man leve af. De møller, de bundgarnsfiskerne, de kom fra Langeland og over fra Jylland herover og var her om efteråret, og så rejste de hjem igen, så kom de igen næste. Fordi fiskebestanden var så stor her? Og så havde vi syv mand fast ansat her på værkstederne om vinteren til at reparere garnen. Så det ved jeg har været med til at sende afsted sådan en efterårsmorgen, når vi skulle ud og fiske herfra. Og det lokale her, det var 17 mand. Et hold i hver båden, ikke? Det var sjovt. Køgehavn er den største af Køge Bugts havne, men selvom byen er en havneby, så var erhvervsfiskeriet ikke så vigtigt for byens borgere, også her var landbruget den foretrukne næringsvej. Der kunne fiskes, hvis der ikke var brug for folkene i markerne. Havnen har ligget i den sydligste del af Køge Bugt siden 1400-tallet. Ifølge en optælling af borgernes næringsveje i 1890 forsørgede 17 sig af fiskeri. I 1906 var tallet steget til 45. Der landes stadig konsumfisk i Køgehavn, men kutterne med numrene KE, som er kendingsnummeret for Køge, bliver færre og færre. Nord for Køgehavn ligger Mosedhavn. Tilbage i 1929 blev Mosedhavn indviet. Dengang hed den Fiskerihavnen. Den blev bygget til områdets fiskere, der indtil da havde deres både liggende for svej, som det hedder, for anker ude i bugten. Flere virksomheder dukkede op i havnen, ligesom flere og flere fiskekutter kom langvejs fra, på grund af bugtens store fiskemængder. Som næsten alt fiskeri i Køge Bugt, er det bundgarnsfiskeri, der benyttes af fiskerne i Mosedhavn. Og det er stort set ål, der landes, men andre konsumfisk går også i nettet. I dag indeholder Mosedhavn også mange lystbåde, men selvom der kun er tre erhvervsfiskere tilbage, så emmer havnen stadig af erhvervsfiskeri. En af de fiskere i Mosedhavn, der stadig har fiskeriet som erhverv, og som har været med i mange år, er Jørgen Auenfeldt på 69 år. Jeg startede faktisk i 67. Efteråret 67, der begyndte jeg efter. Der var en storm i 67 der. Der er der nok ikke så mange, der kan huske. Men der væltede noget garn og alt muligt der. Der startede jeg. Men det var ikke dig, der startede med at fiske hernede? Nej, det er min far. Han kommer ned sammen med det firma, der hedder Ang Larsen i tidens morgen. De to startede herfra. Og så i par 50, der skilte jeg, der blev min far selvstændig. Så har han været det indtil han døde i 79. Hvor mange både havde I? Ja, vi havde... Der var nok... Ja, Ang Larsen er jo den, der havde de fleste. Der har nok været tæt på... 20 bunkersjoller. Her i Mosedhavn? Ja. Hvor mange både havde I? Min far, han havde tre dengang. Så. Nu har I to? Ja, to, og så har jeg to trevaljer og to rojoller, eller hvad hedder det, varpjoller. Hvad var det, I fangede dengang?
Min far er altid derefter ål, men så alt muligt andet, som man siger, hornfisk og torsk og sådan noget, det gav til lønningerne, til de folk, der var ansat. Det regner vi med det, men det kan vi ikke i dag. Der. Men dengang kunne du svare sig at være erhvervsfisker? Ja. Som Ivan Kyd kunne fortælle, så oplevede Jørgen Affeldt heller ikke meget erhvervsfiskeri fra byerne mellem Sydhavnen og Mosel. Der har været nogen, der havde nogle små garn. Vi hjalp en, der hed Jens Peter, og han havde et garn herhen ved Greve Badehotel. Der hjalp vi ham, da han blev gammel. Det gjorde min far, og så da vi andre var drenge, vi hjalp ham så med at sætte garn og alt sådan noget. Det var en af de første, der var her i kysten. Det var jo fra kysten af, de fiskede inden havnen. Kongen, hun havde postkontoret nede ved stranden. Der lå sådan en lille posthus. Manden, han var fisker. Han havde også en par garn. Ham hjalp vi også en gang imellem. Ellers har der ikke været nogen her. Men Brøndby, fiskede man der? Nej. Ishøj? Nej. Der var en inde bag revlerne. Ja, det er jo næsten Brøndby, ikke? Vi sagde jo ind i ham inden for Brøndby af. Han havde et par garn for tidernes morgen. Men det var, da jeg var dreng. Men det var ikke erhvervsfiskeri? Jo, han levede af. Ham og sønnen, de var levede af. Men de havde jo ingen havn at komme Nej, ind i? Nej, de lå på åben kyst. Men de kunne ligge bag revlen, hvis det var dårligt vejr. Når I dengang i 60'erne fangede fisk, hvor landede I dem så hen? Her. Kun her? Her, det blev kørt herfra til... Ja, de første år, da jeg var, der kørte vi dem til Køge, og så var der en inde, så kørte vi dem så ind til København, de to steder, og så hentede de dem. Og så i dag, der er en op fra Hundested, der henter vores fisk hver dag. Altså, hvor vi har kassefisk, og han henter også vores ål. Var det sjovere at være fisker dengang? Ja, det må jeg nok sige. I 1960'erne blev der fanget ca. 4.000 tons ål om året i Danmark. I dag fanges der mindre end 400 tons. I løbet af de sidste 25 år er bestanden af ål faldet med ikke mindre end 90%. I 2008 blev ålen listet som kritisk truet af den Internationale Union for Naturbeskyttelse, IUCN. Fremtiden for erhvervsfiskeriet i Køge Bugt er ikke længere nogen god forretning, og derfor ønsker meget få fiskere at tage over for de gamle, da bugten ikke længere indeholder de fiskemængder som i de tidligere år. Yderligere kan en erhvervsfisker i dag kun få tilladelse til ålefiskeri et år ad gangen på grund af fiskekvoter, og det er en alt for usikker fremtid for nye investeringer i erhvervsfiskeriet på Køge Bugt. Jeg tror delvis, at det er forureningen af alt det her lort, der bliver lukket ud i haven fra landbruget. Det har ændret betingelserne for fiskens ophold nede i Køge Bugt, blandt andet det. Dengang der var der masser af muslinger på bunden, det er der ikke mere. Og muslinger, det er jo fødevarer til fødemiddel for fladfisk i allerhøjeste grad. Så når der ingen mad er til fladfisk, så er der heller ingen fladfisk. Men du har alligevel både gået sejlende ud i dag. Ja. Kan det svare sig? Ja, det kan jeg godt. Det kan I leve af? Det kan vi godt leve af. Som erhvervsfisker? Ja, det kan vi godt. Nu har vi tre selskaber her. Ja, jeg kan ikke sige, det er selskaber mere, for det er jo her. Næsten enmandsfiskeri. Og de to kollegaer, vi har herhenne, de er næsten jævnaldrende med mig. Og de har ikke noget, de har ikke nogen til at overtage det efter mig. Det har jeg min søn her, som nu er 42, og han har været med i 10-15 år allerede. Og han kan godt lide det. Så vi fortsætter i det her, i det hus her. Og du mener, at han kan fortsætte en del år endnu? Det kommer til at fortsætte en del år, ja. Og leve af det? Ja. Altså, den nye generationsskifte her sidste gang, de der unge mennesker, der som førhen kom ind i fiskeriet, de vil ikke have noget med fiskeri at gøre mere. Og det er nok på grund af indtjeningsmulighederne, for eksempel, er ikke så gode, som de var dengang. Også på grund af, at fiskemassen den er blevet det mindre, ikke? Der er ikke de store penge i det mere? Nej, det er der ikke sådan, som det var. Der var penge i, og omkostningerne var ikke så store, som de er i dag. Vi har jo påduttet både det ene og det andet. Og ja, det er skriveri. Det er jo lige før, vi skal have en kontordag med ud. Der er jo noget om, at I får tilladelser
Ja. For kun et år gange. Ja, for ålene. Er det ikke meget utilstrækkeligt? Jo, det er vi kan jo ikke. Man kan ikke bygge noget videre på det. Man kan ikke. Hvis de så lige pludselig lukker ind, så... Jamen tør man at investere, når nej, er de regler? Nej. Vi plejer jo at få bygget et skive en gang imellem, men det tør vi jo ikke mere, jo. Så vi reparerer på det gamle, jo. Jamen, hvorfor kan man kun få et år gangen? Det ved jeg ikke. Det må du spørge Fiskeriministeriet om, og alt dem derinde. Men de vil jo gerne have det lukket, jo. For det, de siger, at der er ikke nogen ål tilbage. Producerer I ikke? Jo, men vi er, jeg ved ikke, om vi er bunkerens i dag, vi er vel ikke anden. Jeg ved ikke, om vi er 15 tilbage. Der er også fiskere? Ja. Det tæller jo ikke nogen steder. Men hvis man nu siger, hvis du nu for eksempel siger, at nu har jeg ikke lyst til at være fisker længere, ja. Kan du så sælge dit grej? Jeg kan ikke sælge min licens til ålen, men altså, jeg kan sælge min garn og bunker, eller hvad hedder det, både. Men det er der, der er jo ingen, der vil starte. Nej, på grund af det ene år? Ja. Der var ingen, der ville have haft købt det der, men han kunne også kun få et år, men så tog han ikke. Han ville jo mindst have 10 år, ikke? Og det synes jeg også er rimeligt. Altså, at han kunne sige, at jeg får lov at fiske ål i hvert fald de første 10 år, så kan man bedre investere, ikke? Fremtiden for fiskeri i Køge Bugt, hvordan ser den ud? Ja, jeg må sige, der er en, man kan sige, ung. Han er i 50'erne, ellers er vi jo gamle. Og jeg tror, vi er to gamle, og vi stopper. Der kommer ikke nogen bagefter os. Du har ikke en søn, der overtager her? Det, jo, nej, han ville gøre godt, men han vil altså ikke arbejde på den måde. Han er, den ene, han er, jeg har to, og den ene er, hvad hedder det, reklametegner og sådan noget. Han vil slet ikke røre. Og den anden, han var uddannet maskine. Han sejler på USA på Møller og sejler der, udlandet maskinmester der. Han vil slet ikke røre ved det her. Det er jo lørdag søndag, det er jo alt, og det forandrer sig ikke. Så du står i et dilemma. Først, at du er ved at være oppe i alderen, og ja. Det andet, at der ikke er så meget fisk mere. Nej, det er ikke. Det er jo ikke en god fremtid. Nej. Så man, jeg vil sige, jeg kan godt have været yngre, men jeg siger, jeg er heldig ved at have den alder, jeg kan bare stoppe. Men det var jo ikke sådan set meningen. Jeg vil da godt have fisket nogle år endnu. Hvis der er en, der siger, at jeg kunne godt tænke mig at blive erhvervsfisker, er det så en god idé? Nej, ikke som bunkersfisker. I Køge Bugt? Nej, ikke lige her i hvert fald. Det vil du sige nej til? Ja. Hvis de skal ud og investere i noget nyt grej, det kan slet ikke forrente sig. Altså, jeg tror ikke engang bankvæsenet, de vil gå med til. Køge Bugt har altid gået helt op til gamle Køge Landevej, og ved storme og kraftige højvande kunne dele af vejen, som boligerne blev oversvømmet. Yderligere drev der meget fedtemøg ind til kysten, som er brunalger, der lugter fælt og kan være til stor gene for badende og beboerne. For at undgå oversvømmelser og for at sikre kysten, blev etableringen af Køge Bugt Strandpark begyndt i perioden 1977-79 og indviet i 1980. Med den nye strandpark blev kysten sikret, og store badestrande og store klitområder dukkede op så langt øjet rakte. Med anlæggelsen af strandparken fik Køge Bugt nu yderligere fire havne. Den nordligste havn i strandparken er Brøndby Havn med mere end 500 bådpladser. Længere mod syd ligger Vallensbæk Havn, der blev opført i 1979. Tæt op ad Vallensbæk Havn ligger Ishøj Havn med mere end 600 bådpladser. Ishøj Havn blev opført i perioden 1979-1980. Hundi Havn er den sydligste havn i strandparken. Havnen er anlagt på to øer og har mere end 800 bådpladser. Udover havnene i strandparken kom også Hvidovre Havn til. Den blev anlagt nogle 100 meter syd for den gamle fiskerihavn Frømingshavn. Havnen består af 300 meter langt og 60 meter bredt havnebassin. I 1978 dukkede endnu en havn op i Køge Bugt. Køge Marina blev anlagt lidt nord for Køge Havn. Alle de nye havne er lystbådhavne, og derfor uden kajanlæg for erhvervsfiskere. Men rundt omkring i havnene kan man stadig se små fiskerbåde, men disse både er nu fritidsfiskernes. Men har det været en god tid i de mange, mange år, du har været erhvervsfisker her i Køge Bugt? Ja, der har været rigtig sjove tider, indtil vi nåede op i... Ja, for at det er rigtig sjovt, så skal vi op til midt i 70'erne, begyndelsen af 80'erne. Indtil da, der var det rigtig sjovt. Men siden stormen i 60'erne der, ja. Hvor du gik
ombord. Ja. Har det været sjovt hele vejen igennem? Det har været sjovt hele, altså. Jeg må nok sige, hvis jeg skal lave det om, altså mit liv om igen, så har jeg gjort det igen.